Hun var blevet mærket for evigt af den her voldtægt, og alle kunne se, hvad hun havde været udsat for. Jeg har arbejdet med læger uden grænser forskellige steder i verden, hvor der er konflikt. Jeg har blandt andet set seksuel vold blive brugt som et krigsvåben både i Liberia, i Darfur-provinserne i Sudan og i den demokratiske republik Kongo. De patienter, jeg har fået ind på klinikken, har ofte været kvinder, men også børn og mænd, som er blevet voldtaget og som er blevet tortureret af en armeret gruppe. Det, som de oftest kommer med, er, at det er en voldtægt, men også at oveni, at de er blevet slået, mishandlet. Mange forskellige grufulde eksempler på, hvad det er, der foregår. Kvinder, der har fået skåret brysterne af, for eksempel. Forskellige knive, macheter, pistoler, den slags ting, som er blevet stukket op i dem. Mænd, som er blevet tvunget til at voldtage andre, for eksempel. Voldtage lig. Og små børn, nogle gange under et år, som også er blevet voldtaget og har lidt frygteligt skadet fysisk og psykisk på grund af det. En af de patienter, som har gjort størst indtryk på mig ude i felten, var faktisk den første patient, som jeg nogensinde så, der havde været udsat for seksuel vold. Jeg arbejdede i Liberia under borgerkrigen, og mødte en ung kvinde på 16 år, som kom ind på vores hospital sammen med sin mor. Hun var blevet overfaldet ude i marken af nogle armerede mænd, og de havde så voldtaget hende. Efterfølgende havde de tortureret hende, hvor de havde brændt en plastikpose af og havde dryppet brændende plastik ned på hendes krop med en 1 cm præcision over hele hendes krop. Så hun kom ind på hospitalet med et meget systematisk og surrealistisk brandmønster på kroppen, fyldt med ar. Og hun var blevet mærket for evigt af den her voldtægt, og alle kunne se, hvad hun havde været udsat for. Hun gjorde dybt indtryk på mig, og hun er en af de primære årsager til, at jeg tog det her på mig og arbejde med seksuel vold fremadrettet i min karriere med Læger uden Grænser. Jeg fik simpelthen så ondt i mit hjerte og græd indvendigt, men jeg ved også godt som sygeplejerske, at jeg bliver nødt til at handle, og det er jo det, vi kan i Læger uden Grænser. Vi kan rent faktisk gøre noget ved det her. Vi kan ikke gøre noget ved voldtægten, men vi kan gøre noget ved konsekvenserne af den her voldtægt. Mere end en fjerdedel af vores projekter ude i verden har behandling af seksuel vold som en del af projektet. Og det vi gør som medicinsk organisation er jo selvfølgelig, at vi har et komponent af projektet, som er en medicinsk behandling til ofrene. Og det er alt lige fra vaccination mod stivkrampe for eksempel og leverbetændelse, til behandling af skader, til systematisk behandling med antibiotika for seksuelt overførte sygdomme og forebyggelse af HIV og graviditeter. Udover det, så tilbyder vi også psykosocial hjælp, altså hjælper ofrene med at komme videre med at behandle det traume, det er og har været udsat for et seksuelt overgreb. Udover at jeg kan hjælpe dem via en organisation som Læger uden Grænser, så kan jeg også give ofrene en stemme, og det er det, der er enormt vigtigt for mig.